Velkommen til genbrugsstationen. Den her nøgle, den har jeg hentet i nøgleboksen på Bassebjerg. Og når man melder sig til, så får man en mail, hvor der står nøglekoden. Så den har I, når I ankommer her. Så går man hen til den her låge, som er lige i starten af genbrugsstationen. Og lukker sig ind. Når vi så ankommer her, så skal vi over til den blå dør herovre. Det er den samme nøgle, der passer til. Så det er jo heldigt. Og de er faktisk allerede i gang herinde. Vi låser os ind. Det er her, vi skal have alle de ting, der står ude i slusen, placeret. Så her er tingene sådan, sorteret. Her er haveredskaber og rulleskøjter og barnevogne og græsslåmaskiner. Her er bøger. Her er lamper, elektronik, DVD'er, støvsuger. Og der står over det hele, så står der skilte med, hvad der er de forskellige steder. Her har vi porcelæn og glas, køkkenting og ingen glas og porcelæn, for det var jo derovre. Vi har legetøj og nips. Når man kommer her, så går man hen til den her port, og bag porten, der er slusen, som vi skal have tømt. Så trykker man på den grønne knap. Bum. Der er mange ting i dag. Det skal vi hurtigt få ryddet op i. I dag er vi 4, der skal have sorteret alt det genbrugsguld, der er her. I Gribskov Top, der tjener vi 200-300.000 om året på, at vi en gang imellem, en gang om ugen cirka, går ud og tager en sorteringstjans her i Allerød. Det er vigtige penge for vores trop, så derfor vil vi rigtig gerne have, at nogle flere melder sig til. Man kan nå det på vej hjem fra arbejde, hvis man arbejder i København, eller også så tager man sine børn med og har faktisk en rigtig hyggelig stund, hvor man sorterer alt det her, som så bliver solgt på Gladgården, og hvor vi overskud bliver delt blandt alle de foreninger, der bidrager. Så meld jer til, og i genbrug klimaets navn, så er det faktisk rigtig, rigtig meningsfuldt. Er det ikke rigtigt, Kasper? Jo, jeg hørte ikke, hvad du sagde med det. Så når man kommer, så Jonathan kommer her med en tom vogn, og så siger han, hvad har jeg lyst til at flytte nu? Nips for eksempel. Jonathan kaster sig over nips, så fylder han en vogn med nips, og kører det hen, hvor nips skal afleveres. Jeg kunne måske godt være lidt fristet af at flytte barnevognen lige nu. Så jeg tror, jeg laver en vogn fyldt med vogne, og så kører jeg dem ned til der, hvor vognene skal være. Sådan der. Og så, den her skal vist hen til nips. Så går vi tilbage med den. Porcelæn, køkkenting, legetøj, nips. Sådan. Så skal jeg ud og finde noget mere.